Velkommen til dagens cross-yoga-session. Mit navn er Liv, og jeg har fået lov til at undervise jer i dag. Normalvis underviser jeg en gang om ugen i en folkekirke på Fyn, men i dag har jeg fået lov til at rige at lave det her online-yoga sammen med jer. Så det er jeg rigtig taknemmelig for. Det bliver en stille og rolig slow yoga session på omkring et kvarters tid. Så det er en session, som du skal kunne lave midt på dagen, hvis du har brug for lige at få bevæget dig lidt. Og jeg har valgt det her tema, fordi at vi er midt i en coronatid i øjeblikket, hvor vi mange af os arbejder hjemmefra og har brug for at få vækket vores skuldre og vores ryg en lille smule op. Så det er det, fokus kommer til at være på her i dag. Vi kommer også til at lave et lille meditationsord her i løbet af timen, så vi får både ro på, samtidig med, at vi får vækket vores krop en lille smule op. Ja. Lad os stille og roligt starte i en behagelig siddende stilling, så du kan have det ene ben foran det andet, eller du kan krydse benene lige meget hvad. Ret ryggen op. Sæt skuldrene på plads. Du kan lukke øjnene. Eller du kan finde et punkt og fokusere blidt på det. Læg hænderne på din knæ. Start med at vende opmærksomheden mod din ind- og udånding. Du skal ikke lave den om. Du skal bare trække vejret naturligt for dig. Og så på næste indånding, ræk armene op, kig op mod loftet. Udånding, venstre arm til højre knæ, højre arm bagud, kig bagud. Træk vejret her. Måske tag en dyb indånding. På udånding, kig en lille smule længere bagud. På næste indånding, armene op. Udånding, modsatte arm. Kig bagud. Så vi starter med de her twist, og vi lader dem være ganske blide. Medmindre du lige har lavet noget andet opvarmning. Dyb indånding. Udånding, kig en millimeter længere bagud. Indånding, armene op. Udånding, twist. Indånding op. Udånding, twist. Indånding op. Udånding, twist. Og så følg dit eget åndedræt op og ned her. Så få etableret den her kontakt til din krop, som vi godt kan komme til at glemme i løbet af en lang eller travl arbejdsdag. Måske den her travlhed med børnene. Hjemmeskoling. Med hvad vi ellers render rundt og laver i den her tid. Næste gang, du har armene op. Lad hænderne falde ned på din knæ.
Herfra skal du sætte dine hænder, så tommelfingeren vender bagud her i hoften. Indånding, du løfter din højre skulder op. Udånding, du lader den komme rundt og ned. Indånding op. Udånding rundt og ned. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Udånding ned. Find dit eget åndedræt her. Indånding op. Udånding ned. To gange mere. Ja. Venstre skulder. Indånding op. Udånding rundt og ned. Indånding op. Udånding rundt og ned. Indånding op. Udånding ned. Følg dit eget tempo. Rundt her. Få gang i dine skuldre. Gang i skulderledet. Ja. Det er lige lidt nyt for mig sådan at lave det her yoga, hvor jeg kigger ind i et kamera. Så hvis jeg lige mister fokus lidt, så er det fordi, jeg er vant til at have en hel klasse af yogis at kigge på. Sidste gang. Ja. Tilbage her med dine hænder på dine knæ. Vi skal have gang i nakken. Så du lader stille og roligt højre øre falde ned mod højre skulder. Find et punkt at fokusere blidt på det, eller lukke øjnene. Måske strækker du venstre arm ud, sætter fingerspidserne i her. Langsomt lad hovedet komme op til midten igen. Ja, vi skal have modsatte ører ned mod modsatte skuldre. Måske er det her nok, eller måske rækker du højre hånd ud, sætter fingerspidserne i jorden. Det kan godt være, at du ikke lige landede i det bedste stræk fra start. Så gør det ikke noget at bevæge hovedet lidt. Find det sted, hvor det strækker bedst for dig. Mens du sidder her, vend din opmærksomhed tilbage mod lyden af din ind- og udånding. Langsomt op til midten igen. Herfra lader du stille og roligt din hage søge ned mod dit bryst. Måske er det her nok for dig, eller måske fletter du fingrene. Placerer hænderne her på bagsiden af hovedet. Lad vægten af dine arme gøre strækket lidt dybere. Så ikke noget mere at hive løs. Det er et blidt stræk. Med din egen kropsvægt.
Flet fingrene fri igen. Lad hovedet komme op til midten. Ja. Godt. Herfra lad hovedet falde bagover. Hvis det er okay for din nakke. Og lav måske et lille underbid. Jeg kan godt være, det ser lidt fjollet ud. Men nogle gange må man ofre sig for det gode stræk. Stille og roligt tilbage op til midten igen. Man må godt give et lille suk her. Tag en dyb indånding. Udånding, lille suk. Ja. Skær sokkerne af. Skal vi nemlig op på alle fire? Så måske lige fold dine sokker sammen. Smid dem ud til siden her. Skal lige se, hvor meget tid vi har brugt. Yes. Vi skal op på alle fire. Og vi skal placere vores hænder her under vores skuldre. Knæene her, hoftebreddes afstand. Og herfra på en indånding kigger vi op, svejer i ryggen. Udåndingen kigger ned, runder i ryggen. Indåndingen kigger op, svejer. Udåndingen kigger ned, runder. Indånding op. Udånding ned. Ja. Fyld dit eget åndedræt op og ned. I denne her katko. Og når du runder i ryggen, kig ind mod dit bryst, ind mod din navle. Grib fat i måtten med fingrene. Pas på din håndled. Og hvis du har lyst, vil jeg invitere dig til at bevæge dig en lille smule mere frit her. Det er sådan noget dynamisk yoga, jeg kan lide at lave, hvor man bevæger sig lidt mere frit, har det lidt mere sjovt med yogaen og måske er lidt modig og ikke så bange for at se fjollet ud. Det er ikke sådan noget Instagram-yoga, vi laver her. Ja, tilbage her på alle fire. Herfra skal vi stille og roligt lade armene kravle frem. Enden bliver oppe. Vi kommer ned i det, der hedder en hundevalp. Så panden søger ned i gulvet. Og fingrene griber fat i måtten. Presser måske brystet lidt ned her. For at strække skuldrene. Løfter panden lidt op. Der er vores venstre arm, ligger ind under den højre, kigger ind under højre arm. Åh, får lige et dejligt skulderstræk her. Kinden i måtten. Løfter panden op igen, armen op igen. Hænderne frem, panden i måtten. Hundevalpen. Dejligt skulderstræk. Løfter panden op igen. Der er vores venstre arm, ligger under den højre. Venstre håndflade vender opad. Og venstre kind i måtten.
Stil og rolig. Pres dig selv op på alle fire igen. Ja. Yeah. Herfra lad enden komme tilbage mod dine fødder. Lad panden komme i måtten hele vejen ned i barnets stilling. Måske strækker du dine arme frem, griber fat her. Eller måske lader du armene komme ned langs siden. Barnets stilling. Du vælger den variation, du bedst kan lide. Ja. Jeg skal lige passe på, at videoen ikke bliver for lang. Så det gør jeg lige ved at kigge derover. Ja. Mens du ligger her i barnets stilling, har du måske lyst til at være med på dagens meditationsord, som jeg har valgt ud fra, hvad jeg selv følte, jeg havde brug for her i coronatiden. Så på indånding tænker vi, vær stærk. På udånding, fat mod. Indånding, vær stærk. Udånding, fat mod. Indånding, vær stærk. Udånding, fat mod. Fortsæt selv. Indånding, vær stærk. Udånding, fat mod. Indånding, vær stærk. Udånding, fat mod. Indånding, vær stærk. Udånding, fat mod. Langsomt skal vi tilbage op på alle fire. Vi skal have et lille hundestræk, inden vi slutter af for den her korte session. Så underdrej tæerne, send enden op mod himlen. Bøj bare i knæene og send ligesom dit bryst ned mod måtten, enden opad. Dejlig stræk for rygsøjlen. Måske begynder du at stille og roligt bevæge hælene. Op og ned. Kom ind i hundestrækket her. Så bare et kort hundestræk. Før vi kommer ned. Tilbage ned. På alle fire. Kryds måske lige din læge over hinanden. Og rul tilbage og sid på enden. Herfra kom tilbage i en siddende stilling, eller hele vejen ned i hvilestillingen. Hvis du har lyst til det, så er det bare at ligge dernede på ryggen med armene ned langs siden, benene strakt ud. Og ellers slut af her med mig, siddende med det ene ben foran det andet, benene over kors, eller hele vejen op på dine skinneben, alt efter hvad du har brug for lige nu. Luk øjnene. Mærk effekten af den her ganske korte yogasession, hvor vi fik gang i vores ryg, i vores skuldre. Mere behøver man ikke at lave, for lige at passe lidt på sin egen krop i den her tid. Jeg håber, du kunne lide det, hvis du har lyst. Bliv siddende her lidt, eller bliv liggende i hvilestilling. Slap af. Fra mit lys til jeres, til dit. Tak fordi du vil være med til denne her lille cross-yoga-session. Tak fordi du klikkede ind på den her kanal.